Velkommen i Kvinderummet. Tak for det. Og rigtig godt nytår. Jubi! 2025. Ja, simpelthen. Vi håber, at der er alle 5 fingre og Yes. 2 øjne og hvad der ellers er. Der ikke er noget, der er blevet sprunget af i gårsdagens fejring. Og at alle er kommet godt ind over, ind til det nye år. Ja. Og vi er jo klar igen. Simpelthen. Vi starter året skarpt op. Simpelthen, ja. Man kan sige, at vi ændrer ikke på vores faste med, at vi lige tuner ind. Nej. Så det gør vi igen. Ja, det gør vi. Det ændrer det ikke på. Så en hånd på hjertet og en hånd på yonien, hvis det føles godt for dig. Og så en forbindelse til den dybe vejrtrækning. Og en invitation til at tage på en indre rejse med din vejrtrækning indad og nedad i kroppen med henblik på at have de nysgerrige briller på og mærke ind i og opleve, hvad der er aktivt inde i dig netop nu. På første dag i det nye år. Hvad spirer frem? Hvad gemmer der sig af guld på hylderne? Der er ikke noget rigtigt eller forkert svar på det. Så lad os tage en runde, hvor vi lige mærker ind i, hvor vi er hver især her til start. Jeg hedder Maria, og begynder at kunne mærke, at jeg skal snart have noget mad. Og ellers så er jeg klar til en hyggelig snak i Kvinderummet. Ja, jeg hedder Michaela, og jeg glæder mig også til vores snak. Til at sparke 2025 i gang. Jeg sidder og mærker både sådan lidt mæthed, lidt træthed, og samtidig også sådan en forventningsspændthed og glæde ved, at vi skal ind i Kvinderummet. Og en invitation til dig, der lytter med, om at gøre det samme. Sig dit navn og 1-3 ord om, hvordan du har det lige nu. Og så lad os tage en dyb vejrtrækning sammen, og med den åbne Kvinderummet for i dag. Nej. Ja, jo. Ja, skal lige lande her i 2025. Vi trækker vejret. Gud. Det er godt, man efterhånden er lidt, kørt i stilling i den her rolle. Så man lige kan padle, når det lige tager en drejning. Men jeg tror, vi er her. Ja. Mm-hmm. Og men jeg tror, jeg er lige nødt til, fordi egentlig så har vi et lytterspørgsmål klar til i dag. Jubi. Og det skal vi have. Ja. Det skal vi så meget have. Jeg kan bare mærke, at der er lige en ting, jeg godt lige vil smide på bordet også, eller først, eller noget, og det er lige at tale ind i den her træthed. Mm-hmm. Fordi nu snubler jeg lige ind her, og det er bare ligesom, altså jeg synes bare, det har
den der slutspurt hen mod årsskifte har været vild. Ja. Og jeg kan i hvert fald godt mærke, at jeg er træt. Ja. Og det står jeg gerne ved. Jeg er med i samme båd. Altså, så det er bare sådan lige, at det lige bliver sagt højt, kan jeg mærke, at det var lige nødvendigt. At det er lige med i rummet. Yes. Og det er så velkomment. Ja. Ja. Og med det sagt højt, så kan jeg mærke, så kan jeg gå videre til det, som er som dagens emne er, og som kommer fra et lytterspørgsmål. Og tak for det. Ja, tusind tak for det. Det er jo også et segment, som vi er rigtig glade for, vi har fået i gang. Ja. Og jeg er rigtig glad for, at der kommer bud ind på, hvad vi skal tale om. Og vi lægger hårdt fra land her nytårsdag med sådan en overskrift om smerter. Ja. Eller smerte. Ja. Og hvad kan man sige, at leve med smerte eller smerter. Ja. Og det vi sådan talte om, vi lige nåede at vende, Michaela og jeg, inden vi ligesom tændte for mikrofonerne, det er det her med, at smerte jo er mange ting. Og det vil være individuelt, hvad der lige er det første, der dukker op i hovedet på en, når det er, at vi taler om smerte. Er det hjertesorg? Er det fysiske smerter? Altså, hvad er det, ikke? Så det er lige for at sige, det er jo meget bredt, det her. Rigtig meget bredt, ja. Og det bliver som så ofte før her i kvinderummet, at vi folder ud efter bedste evne, og så kan det meget vel være jo, at emnet vil blive på en eller anden måde flettet ind senere hen også, fordi der er så mange facetter af det, ikke? Så det bliver ligesom sådan en... det bliver første tur i karusellen. Smertekarusellen, ja. Men jeg tænker, at måske kunne det godt give mening at starte lidt i den, skulle jeg sige, psykiske afdeling af smerte på den måde, at nu har det jo lige været jul. Og nu, inden jul, der talte vi jo om hygge og det her med at være sammen og nærvær og halløj. Men julen er jo også en tid, hvor mange bliver mindet om, hvem der mangler i fællesskabet, fordi de er gået bort, eller gået videre, eller alt efter, hvad man har af oplevelser og forestillinger om et efterliv eller ikke et efterliv og alt det her. Det er en episode for sig. Men det er bare for at sige, at jeg oplever i hvert fald også for mig selv, at det er også et tidspunkt på året, hvor at det bliver meget tydeligt, at for eksempel min farmor og farfar mangler. Bare at blive nu meget konkret, ikke? Ja. Og det er jo også en form for sorg, smerte, som jeg oplever også har ændret sig over tid. At det første jul uden dem var jo helt skør, og min farmor døde den 22. december. Så det var helt gakkelak, ikke? Så sidder man der fuldstændig, og det kom ligesom meget ud af det blå, så vi alle var jo rundtosset, og min farfar var jo stadigvæk tilbage, og var måske den, der var allermest rundtosset af os alle sammen over, hvad der lige foregik. Ja. Så det satte jo sjovt nok sit præg på den jul. Det er klart. Og så gik der 1,5-2 år eller sådan noget, så døde min farfar også, ikke? Ja. Men det er jo... det er noget, der er sådan... Jeg har oplevet det år. Der er stor forskel på det der med, når man lige... Når det er første jul uden, og så efterhånden, så har jeg i hvert fald så fundet en eller anden måde at leve i og med det på. Ikke? Ja. Men det er i hvert fald også, oplever jeg, en form for smerte, og jeg tænker, at der må være flere, måske også af vores lyttere, som kan relatere til det her med, at der er nogen, det der savn, som også kan
og sorg og smerte, og at man godt kan føle sig måske lidt ekstra sårbar i den tid. Fordi at man er lidt afklædt, og man sidder der og savner det menneske ekstra meget. Ikke? Så det tager jeg derfor tænker, at det kunne måske være et sted at starte samtalen nu, for ligesom at trække en tråd ud af fra julen også, ikke? Ja. Og det her højtids halløj. Ja, det er et godt sted. For jeg tror også, at der, ja, jeg kan fuldstændig ikke genkende, for jeg har også været i de der situationer, hvor at, man mærker savnet af dem, der ikke er der længere. Og de tidspunkter, hvor det bonger mest ud, det er jo ved højtider, tænker jeg. Ikke? Og når der sker et eller andet, når der sker et eller andet i ens liv, men man sådan, jeg skal ringe, nej, det kan jeg ikke. Det savn gør jo ondt. Jeg husker, da jeg læste til psykotraumatolog, så var der sådan en sætning, den ætsede sig simpelthen fast i mig, at når det er, man er i sorg, så er det, sorgsmerten er der, fordi at den kærlighed, man havde til det menneske, er blevet hjemløs. Og det ramte bare så plet, synes jeg, i forhold til, hvad jeg mærkede, at jamen, sorg gør ondt, fordi at, hvor skal man gøre den kærlighed? Den stopper jo ikke, fordi mennesket ikke er der længere. Og det gør ondt. Fordi jamen, man vil så gerne, at de stadigvæk var der, og de er der ikke. Man savner dem til det, der var i relationen. Ikke? Og det er jo ikke noget, man kan jo ikke se det. Man kan jo ikke se, så skal det være, fordi man er midt i en sorggråd, eller du ved, det er jo ikke sådan en fysisk ting, man sådan kan se. Og derfor er det også utroligt svært at være i og navigere i, fordi hvordan kan man hjælpe sig selv med at være i det, og hvem kan man tale med om den smerte, der er ved at have mistet. Ikke? Der er jo mange, der ikke føler sig komfortable med at tale om dem, der ikke er her længere, som har rigtig svært ved at tale med nogen, hvor det er, de har mistet nogle familiemedlemmer. Lige snart der er noget med død at gøre, jamen, så er der rigtig mange, der går på den anden side af gaden. Ikke? Ja. Så det er noget, der også trækker en masse andre følelser med sig. At i deres sorg kan stå alene, det kan smerte også, og det kan ensomheden også, fordi man er alene om sorgen inde i sig selv. Så det er ikke så easy peasy, nemt at være i, og være i en hverdag, hvor man bliver mindet om dem, der ikke er der længere. Ikke? Det er mega hårdt. Ja. For mig var det også det der med, at den der oplevelse af, at de har jo været mine livsvidner, følte jeg. Ikke? Altså, de har jo set alt, der har været vigtigt, har de jo været en del af. Ja. Altså, de var der altid, ikke? Om det var første skoledag, eller det var fødselsdag, eller det bare var en eller anden korkoncert, eller sådan. Altså, man kunne altid regne med dem, ikke? Ja. De var der altid til at bevidne det næste stunt, jeg lavede. Og der var altid nogen, der tog telefonen, og ellers kunne man lægge en besked de meget, meget få gange, de ikke tog den, og så kunne man regne med, at der blev ringet tilbage. Så nærmest så snart de kom ind ad døren og så den der... den begyndte at blinke, deres telefonsvar. Altså, det er så... Det er så stor en del af min selvfortælling og mit fundament, ikke? At det virkelig rokkede hele båden, da først den ene og så den anden gik over, ikke? Eller hvad man skal sige. Ja. Jeg tror også, at den sidste, jeg har mistet, det var min egen mor. For 11 år siden. Og der var der et helt kapitel før hun tog fra, fordi hun havde cancer. Og hele den smerte, der er ved at være med så tæt pårørende med en, der er syg. Det er også en smerte. At man ved, at man kommer til at miste. Det ved man også, men det er meget tydeligere. At et er, at et familiemedlem eller en, man er meget tæt på, lider. Det gør også ondt på en selv. Og så lige pludselig så bliver den til sorg, fordi nu er mennesket der ikke længere. Ikke?
At der er virkelig, altså fælles nævner her, det er jo smerten, ikke? At det trækker virkelig på nogle reserver ind i os, at være vidne til nogle andre, og du kan jo blive inspireret af det, du sagde med livsvidner, ikke? Ja. At min mor har jo også været mit livsvidne, og jeg har været hendes, mens jeg har levet. Så det, at den relation lige pludselig ikke er der mere, og mærke, at jamen, hvad er det så, jeg skal ringe til, når jeg skal fortælle om de nyeste ting, som du gjorde med dine bedsteforældre også, ikke? At det gør bare mega naller. Og det er jo en smerte, som du ved, andre ikke kan tage hensyn til, før at de ved, at den er der. Og det kan også være svært at få støtte til det. Altså at vide, at det vil gøre mig godt at tale om det, for eksempel. Rigtig ofte så kan man have følelsen af, at den må jeg bare begrave inden i mig. Fordi hvem skal jeg snakke med om det? Hvem gider høre om min døde mor? Altså, det er ikke særlig positivt samtaleemne ved et eller andet middagsbord, vel? Altså, der er noget tilbageholdenhed i, jamen, hvad er det, vi deler af vores smerte. Men jeg tror, noget af det, der kan være med til at hjælpe os til at kunne bære den, er, at vi taler mere om den. At smerte er jo en del af vores liv. Vi kan ikke se os fri fra, at smerte vil komme på besøg, måske flere gange, end vi overhovedet kan forestille os. Og det vil være med til at forme nogle veje, nogle beslutninger, nogle overbevisninger og nogle rutiner, uden at vi egentlig kan vide på forhånd, hvad betyder det. Så vi kan lige så godt sige, okay, det er en del af mit liv. Det er en forudsætning, det er vilkår, at der vil være noget smerte. Men hvordan kan jeg så tage det med mig og vide, jamen det er også okay, at det er her. Jeg ved jo, at smerten af at have mistet min mor, jamen den vil være der, jeg tror indtil jeg dør. Så når jeg nu ved det, jamen så kan jeg jo sige til mig selv, okay, jamen så kan jeg lige så godt tage den ind, i stedet for at den skal være sådan en, jeg skal skubbe væk. Altså, nej, nu gider jeg ikke at tale om den smerte mere, eller jeg vil ikke have den her smerte. Den vil jo være der. Det er lige meget, om jeg har lyst til at kigge på den eller ej. Men der er potentiale i at tage den ind, ligesom vores indre børn og vores voksne indre børn. Ligesom at sige, jamen du er også en del af mig, for du fortæller om den kærlighed, der er hjemløs. At vi skal huske på, hvad er det, der har skabt den smerte. Sådan, så og det er jo noget rigtig smukt jo, der har det i det tilfælde. Ja, yes. Altså, i den her sammenhæng, hvor der er nogen, man har mistet, så er der man holdt meget af. Ja. Der man kan sige, der er kærligheden og alle de minder, der ligger i den relation, er jo vidnesbyrdet om, at det er så blevet til en smerte. Og man har en mulighed for, når man bliver mindet om smerten, at man bliver inviteret faktisk til at kunne kigge på de gode minder også. Ikke? At holde dem ved lige. At der var også dengang, det var faktisk rigtig positivt. Nå okay, men så jeg kan godt bære smerten så, for det var ikke kun smerte. Der var jo masse andet, mens at den person levede for eksempel, ikke? Som kan være modvægten til den psykiske smerte ved, at man savner dem. Ja, jamen det er rigtigt. Det er jo lige præcis med det eksempel der, så er det jo så er det jo og med det med mine bedsteforældre, så er det jo noget positivt, der ligger til grund, ikke? Altså det er jo fordi de har haft betydning for ens liv og ikke bare, altså det er ikke bare været forbipasserende. Altså det er sådan en helt ned i fundamentet, det er sådan en betydningsfuld figur, ikke? Og det er vel i virkeligheden jo også det største, man kan opnå at være i et andet menneskes liv. At der er nogen, der er ked af, bliver ærgerlige over, at man ikke er der fysisk, når den dag kommer. Altså det ville være meget tragisk, hvis alle bare var sådan, og det whatever. Altså, så er der et eller andet, tror jeg, tænker jeg, der kan måske ikke have været helt heldigt, ikke? Så det er jo en dejlig ting, at have haft betydning for andre mennesker, og det er jo også den måde, altså de ligesom kan
oplever jeg i hvert fald, kan leve videre. Ikke? Det er også ved at fortælle om dem. Og det værste, der kan ske, det er jo det der med, at dialogen om dem bliver lukket ned. Altså, fordi så er det ligesom om, jamen, så er det jo, hvad er der så snart tilbage? Ikke? Men det der med, at man kan mindes, har stor betydning, synes jeg, for sådan. Jeg synes også, det er vigtigt, at altså med tanke på, hvis det netop er familiemedlemmer, ikke? Og de har haft en positiv effekt på ens liv, jamen, så er de jo med i ens egen livsfortælling. Ikke? Du ser dine bedsteforældre som dine livsvidner. Ja, ikke? Altså, de er jo en del af din fortælling om dit liv. Ja. Og det er jo virkelig en kontrast til smerten ved, at de ikke er her mere. Ikke? At der er virkelig, jamen, de er jo med til at have farvet ind i dit liv. Og jeg tror også, der er noget, altså jeg synes selv, der har været noget smukt i det her med, at kunne kigge tilbage, hvem vi kommer af. Ikke? At der er noget smukt i, at wow, hvor er det fantastisk, at I har levet før mig, så jeg også kan komme her. Og leve mit liv med alt det, som I bidrager med ind. Og så kan man selvfølgelig godt have nogle familier, ting, der går i arv i familien, som man synes, det er ikke så fedt at tage over og gå videre med. Vi ved godt, der er mange scenarier. Men det der med at tage guldet med sig, ikke? Altså bare, hvis der er noget, der man sådan tænker, det har jeg ikke lyst til at bruge med, at tage med videre i min egen, fint nok, tag guldet med, ikke? Altså tage juvelerne med, tage visdommen med, tage det med, som virkelig har været med til at løfte dig. Fordi det er jo berigelse på ens vej. Altså der skal jo nok være rigeligt af modgang og udfordringer i ens liv. Det kan vi ikke sige os udenom. Det er ikke en dans på roser hele tiden. Men vi kan i hvert fald tage det med os, som er vores minder. Og nogle gange så er smerten med til at minde os om minderne. Fordi jeg kan ikke ringe til min mor mere. Jeg kan i hvert fald mindes alle de samtaler, vi har haft, når jeg ringede til hende. Og fortalte hende om et eller andet nyt, jeg havde lavet. Ikke? At det kan man holde i live. Og med dem, hvor man kender dem rigtig godt, så altså, jeg kan da godt tage mig selv i at have, udgive mig for at være både mig og min farmor, for eksempel, hvis der sker noget. Så kan jeg vil næsten gå lige planken ud og være sådan, hun vil svare det her. hvis jeg siger så det her vil, så vil vi lægge, så er det her vi vil lægge i forhold til hvad hun vil svare igen, ikke? Ja. Og det så den dialog synes jeg også jeg fortsat godt kan have med og ligesom mærke, altså jeg ved jo at hun vil bakke mig op i uanset hvad jeg kastede mig ud i, ikke? Og synes at det jeg gjorde var helt genialt. Så det er jo det er der jo ikke, det er jo det fede ved, når man virkelig lærer nogle mennesker at kende og får deres fulde rygstød, så går det jo med en resten af livet, at der er jo ikke nogen, der er ikke nogen tvivl om opbakningen. Så uanset hvor jeg sidder og så bliver berørt nu, ikke? Altså uanset at det stadigvæk gør næs, at hun ikke er her mere, så der er ikke, der er ikke noget jeg føler der er usagt, eller hvor jeg ikke ved hvor jeg har hende, eller hvad hun vil sige i en eller anden situation, men det kunne stadig være rart hun var til at sige det selv, så jeg ikke skal gå her og have begge stemmer. men sådan er det. Hun spiller en vigtig rolle for mig alligevel. Men det kan jeg kun ikke genkende til. Altså, jeg har det samme med min egen mor. Ja. At selvom hun ikke er her i fysisk form, jeg konsulterer hende stadigvæk. Ja, det er det. Jeg tror, at hendes, det som hun udtrykte, var, at det ville hun, altså det som hun
var så ærgerlig over, det var, at hun ikke kunne være der til at give den der fysiske krammer. Ja. Ikke? Jo. At det ville hun blive ved med at give, altså kærlighedskrammer, alle de steder, hvor hun ville være omkring os. Ja. Efter hun havde mistet sin krop, kan man sige. Ja. Og ville være tilstedeværende og være vidne, bare for de indre planer, til alt, hvad vi lavede. Men hendes store sorg var selv, at hun ikke ville kunne give den fysiske krammer. Ja. Og det kan man jo godt sætte sig ind i. Oh yes. Altså. Og det var jo bare 100% det samme den anden vej. Ja. At det er jo det, der også savnes. For jeg mærker stadigvæk, at min mor er omkring mig, og hun er omkring mine søskende også, og vi kan mærke hende. Og det er med til at lette vores sorg selvfølgelig, og vores savn. Ja. At vi ved, at hun er der, og at vi kan mærke hendes nærvær. Og det... Så det er kun en gang imellem, jeg er nødt til at være hendes stemme, ellers så træder hun selv frem og giver indtryk. Ja. Ja. Så, jeg oplever det samme. Og det er især min farmor, ikke? Hun er heller ikke... hun er heller ikke fløjet langt væk. Lad os bare sige det sådan. Nej. Og det er jo også bare dejligt, ikke? Dejligt, at der er den overvågenhed og lyst til at være omkring os. Ja. At det også kan lade sig gøre. Ja. Ikke? Jo. Så, og det er jo en, altså hvis der man er til det verdensbillede, jamen, så er det jo en trøst. Ja. At vide, at dem, der har forladt os, de er ikke så langt væk. Og det kan være enormt dejligt og berigende at opleve det. Ja. Ja, og så jo det der med, at det gør jo stadigvæk nas, det der med krammeren. Ja. Altså fordi jeg synes nogle gange, at så kan man godt høre det der med, at fordi du er spirituel, og du har den oplevelse af, at hun stadig er her i en eller anden form og sådan noget, så er det... Altså det er sådan en eller anden sutteklud eller sådan for ligesom så bliver alting bedre, ikke? Og nemmere og sådan noget. Og den vil jeg godt aflive. Fordi det ændrer ikke på for mig i hvert fald den fysiske savn og sorg over og smerte over at hun ikke er her i fysisk form, og at det at det der var den gang, ikke, i deres hjem og den ramme de skabte, og hvad det har haft af betydning, ikke, for den jeg er blevet til, for fanden da. At det er jo, det føler jeg ikke, at det ændrer på. Jeg er utroligt taknemmelig for, at hun er her, og jeg kan regne med hende også nu, ikke, men det ændrer jo ikke på smerten over det andet. Nej, at det ikke er der fysisk. Nej. Det synes jeg ikke har. Og det har jeg bare brug for lige at sige højt, fordi jeg synes, jeg har hørt den anden lidt på vandrørene nogle gange, at så du er bare spirituel, fordi du har brug for en eller anden sutteklud. Nej, det er saxhus med ikke. Det er slet ikke sådan, jeg ser det. Men det er også, jeg tænker, at det netop er, altså fordi der er også nogen, der siger, jeg kan ikke mærke det, så det er der ikke. Ja. Agtigt, ikke? Ja. Og det, fred være med det. Ja. Vi har jo alle sammen vidt forskellige oplevelser. Ja. Og det, jeg kan også kun aflive den fra min egen side her. Ja. Og sige, at jeg har nogle andre oplevelser. Ja. Men jeg tror også bare, det er den der del med, at andre vil definere, hvordan jeg har det med min egen spiritualitet, og hvad det gør for min oplevelse af smerte og sorg og alt det der. Ja. Det er der, hvor jeg bliver sådan lidt back off. Du må gerne mene og synes, og hvad du vil på din egen banehalvdel. Ja. Men jeg bryder mig ikke om at blive... nogen skal udlægge teksten for, hvordan det opleves over hos mig. Nej, lad os nu bare have hver vores oplevelse. Ja. Og så er det så fint, ikke? Det er nemlig det. Altså, der er slet ikke behov. Altså, det er ikke nødvendigt. Nej. Fordi vi jo også alle sammen agerer og navigerer forskelligt i det. Ja. Man kan ikke sige andet end, at sorg kan blive kompliceret. Ja. Og det kan blive mangeårigt. Ja. At man siger, bearbejde det og komme videre i det. Jo, jeg tror også,
nu, altså det der med for eksempel, at sorg, jeg har hørt sådan et sted, det der med, at sorg, det er ikke noget, man skal komme over, det er noget, man skal leve med, ikke? Mm-hmm. Og det synes jeg giver rigtig god mening fra hvor jeg står, at, altså, fordi der er også, altså, jeg synes, at der er også flere, der har sagt til mig, så du har lov til at sørge, hedder det. Du har lov til at sørge i et år. Og hvor jeg var sådan, altså, what the fuck? Altså, hvad fanden er det? Hvem har lavet den regel? Det gider jeg sgu da ikke høre på. Altså, nej. Hvad er det for noget fis? Ja. Altså, for mig er det mere sådan, det vil jo være altså, det er jo en konstant følelsesvend, fordi den kærlighed, jeg havde til de mennesker, vil jo aldrig holde op med at være hjemløs, eller hvad man skal sige. Altså, det er jo for eksempel her i julen, hvor der var nogle bestemte ting, vi havde sammen med det der, ikke? Og så videre. Så bliver jeg jo lige mindet om, for søren, ikke? Og altså, Jo, jeg synes jo, det er smukt, det der med, at vi kan blive ved med at holde liv i vores minder. Ja. Mm. Fordi det er jo det, der egentlig, vi bliver mindet om, dem vi mangler, ikke? Gennem sorgen, gennem smerten. Og hvis det er, vi puster liv i minderne, altså de gode minder, men så behøver sorgen ikke at blive i gåsøjne kompliceret og begrænsende og et problem i gåsøjne, vel? Mm-hmm. Fordi det jo egentlig handler om, at min kærlighed, den bliver ved med at være hjemløs, fordi jeg stadigvæk har kærlighed. Mm-hmm. At kærligheden forsvinder jo ikke og bliver, reset, nulstillet, bare fordi mennesket ikke er her længere. Mm-hmm. Den vil jo stadigvæk være bundet til de minder, man har. Mm. Så skulle man jo skære alle minderne fra, og så kan vi tale om, at så er det jo godt være, at kærligheden ikke er der mere, for man kan ikke huske noget. Mm. Men hvis vi nu ser på den menneskelige faktor, at vi er påvirket af mennesker omkring os, men hvis vi nu tager fuldstændig ind til os, hvad det har effekt på os, og hvad det har med, betydning for os, hvad det til at forme os, og vores fortællinger om os selv, jamen så gør det ikke noget, at vi holder vores minder i live. Med den kærlighed, som vi mærker i de relationer. Og så er det, i gåsøjne er det så i gåsøjne ligegyldigt, om de er levende eller døde. Vi kan stadigvæk holde liv i minder. Og jeg synes kun, det er med til at berige ens liv, at man husker de fortællinger, der har været med til at definere det sted, man står i dag. Jeg bruger det meget som sådan en praksis, at når jeg en gang imellem kigger bagud og skal sådan, hvad der er sket det forgangne år, eller hvad der er sket de sidste 5 år, hvad der er sket, hvad jeg har været igennem. Jamen, så puster jeg da lige liv i de der ting, hvor jeg tænker, wow, hold da kæft, hvad skete der der? Altså, det var virkelig med til at definere noget der. Altså, så jeg høster. Høstetiden, ikke? Det er vigtigt, at man høster, og der bliver de der minder jo vækket til live igen. De får lige en ny vanding, som planter på marken, ikke? At de bliver lige vandet, og så spirer de lige igen. Og så bliver den kærlighed, man har mærket dengang, de bliver aktiveret igen. Så kærlighed behøver jo ikke at dø med personen. Nej. Det ved jeg slet ikke, om er muligt. Egentlig. Altså. Det ved jeg heller ikke. Jeg er svært ved at forestille mig det. Ja. Men jeg tænker også, at det er sådan en måde at prøve at give folk en hjælpende hånd til i gåseøjne at komme videre. Ikke? Komme nu videre. Eller, så, og nogle gange bliver det kastet over i de der grimme taler nu sammen. Ikke? Og det er jeg ikke fan af. Fordi vi er alle sammen forskellige, og man kan ikke definere på forhånd, hvordan folk vil gå igennem de her processer. Men vi kan støtte mennesker undervejs, i stedet for at sige, op på hesten igen, tag dig nu sammen. Altså det er sådan, stop. Altså lad det nu spille sig ud. Altså tag det et skridt ad gangen. Ikke? Der er altså nogle forskellige faser, man går igennem, når man går igennem en sorg. Og de kan altså variere fra menneske til menneske, hvordan det udspiller sig. Så der er noget utroligt menneskeligt, at vi kan ikke bare putte det alle sammen ned på du får kun et år. Nej, det er det. Og det er det, vi kan give dig af tolerance og tålmodighed, før vi ligesom forventer, at du er kommet videre. Det er ikke. Det synes jeg bestemt ikke er befordrende for at hjælpe os mennesker på vej. Jeg ser nu på os som individuelle mennesker. Og hvad er det for en relation, og hvad er det for en betydning, har jeg haft, og lad os fejre det.
Fordi det er jo det, der er med til at fortælle, hvorfor smerten er der. Mm-hmm. Ja, og der er også, altså, kan jo være løbende igennem ens liv. Altså, når jeg da i hvert fald har haft det, der er jo kommet, altså der har været sådan aha-oplevelser løbende hen over årene siden, at de gik bort, ikke? Hvor lige pludselig, okay, men det, så giver det jo mening i forhold til det, og det var det, der var pointen i det der, ikke? Fordi der kan være nogle ting, som jeg har opsnappet på en måde som barn eller ung teenager, og lige pludselig så står jeg i en eller anden situation, hvor at det kommer til, at det er noget, de sagde, eller ofte gjorde, eller et eller andet, som ikke har givet mening på den måde tidligere, som så lige pludselig, nå for søren, okay, jamen, så må det jo have været det, der var pointen. Det må have været det, der gav ham den livsglæde, eller altså, hvad det nu kan være, ikke? Ja. Og det aktiverer jo så også de der, altså når man sådan i fremtiden, altså efter dem, møder de ting, ikke, hvor man lige bliver mindet om dem, så kommer man jo også lige ind og mærke hele butikken i den sammenhæng, ikke? Altså af sorg og smerte og alt det der, ikke? Og også jo selvfølgelig glæde over, at der er noget, der er gået op for en, eller hvad det nu kan være, ikke? Ja, netop det der med at forstå dem på nogle flere niveauer, end da de var her, ikke? Ja. Det synes jeg er så lækkert. Ja, dejligt. Det er meget spændende. Ja. Ja, så det var jo så lidt om psykisk smerte. Et eksempel på det. Ja. Og så er der jo den fysiske. Ja. Hvis vi lige sådan skal, og igen, vi har jo ligesom sagt, at det er jo lige sådan en første rundtur, ikke? Så med det forbehold. Men fysisk smerte, som jo kan være, det kan jo komme af sygdom, det kan komme af, at man falder og slår sig som barn eller voksen. Ja, kom til udtryk på mange forskellige måder, ikke? Oh yes. Ja, altså jeg bliver sådan kastet tilbage til, da jeg var barn, og hele tiden, vi var altid ud at lege hele tiden, ikke? Og man kom jo altid, altså jeg kom altid hjem med skrammer på knæene og hudafskrabninger alle steder og sådan noget. Jeg havde meget den der følelse af, at jamen, hvis jeg gerne vil prøve noget nyt, så er der altid en eller anden grad af smerte forbundet med det. Så det var sådan ret jævnligt, synes jeg oplevede smerte. Selvfølgelig på et, overskueligt plan, fordi det var ikke sådan nogle store skader eller sygdomsforløb, hvor at det virkelig var masser og masser af smerte, som jeg ved mange andre har været igennem, også igennem deres barndom. Som jo virkelig kan være med til at definere og forme så meget af hverdagen, at skulle forholde sig til utrolig store mængder af smerte. Det er jo ikke noget, man sådan bare ved, hvordan skal man navigere med det, fordi man kan jo, med den smerte, der følger der jo også alle mulige følelser med. En af de store er sådan noget som afmagt. Følelsen af, at man ikke kan forandre på det selv. At der kan være nogle lidelser, som man kan tage noget medicin for, og så er der noget, man er nødt til at tage smertestillende for. Og så er der nogle ting, som man ikke kan fjerne med hverken smertestillende eller medicin. Og i nogle af de tilfælde, de sidstnævnte, der er det jo noget med, at man skal prøve at finde ud af, hvordan kan man så være med smerten. Selvfølgelig er det også med de andre, at man skal prøve at leve med, at hvordan gør vi det? Fordi smertestillende vil også kunne virke måske i en begrænset periode, afhængig af hvad for noget det er. Så smerte vil være en del af pakken, ikke? Og det er jo noget af et impact på ens hverdag, at man skal forholde sig til smerte, fra når man vågner til når man går i seng. Og måske er det med til også at definere, hvordan man sover. Det kan være udfordret. Så det er virkelig
en hurdle, at finde ud af, hvordan man gør. Og der er jo masser af både psykologer og også sådan nogle smertetræningsforløb, sådan så man kan prøve at få nogle værktøjer til at navigere med smerte. Ja, men det er jo virkelig noget, der kan tage det gode humør fra en. Oh yes. Altså det er jo... ja, altså, helt suk. Ja, jeg har haft mange år, hvor jeg har levet med kronisk smerte. Ja. Og det... jeg sidder og ryster på hovedet. Det er en stor, altså en øvelse, virkelig en øvelse. Og jeg kan også se, at jeg har, sjovt nok, en væsentlig højere smertetærskel end så mange andre. I sådan min omgangskreds. Hvilket er lidt spøjst nogle gange, ikke? Fordi det er jo ikke noget, jeg tænker over, men når så at Victoria, hun er ved at gå fuldstændig i panik over, skal jeg fjerne en splint, så bliver det lige pludselig tydeligt, at der har jeg godt nok kørt nogle ture, ikke? Og har været igennem nogle ting, som har gjort, at der skal lidt mere til at ryste bussen, ikke? Ja. Men det er jo så også dyrt købt, fordi det er jo ikke fedt. Og det er jo, altså, det er jo, som du siger, det med at lære at leve med det, og finde en måde at eksistere på, hvor at jeg stadig oplevede, at jeg havde levet et liv, men samtidig også var nødt til at udvise nogle hensyn over for min krop og sådan noget, når der ligesom kom nogle reaktioner, hvor der skulle tages særlige hensyn. Og der var en regning at betale, hvis ikke det hensyn blev taget. Så det er noget, der tager meget på ressourcerne. Ja. Sådan noget der, ikke? Det er jo nærmest lidt et fuldtidsjob at skulle, altså ressourcemæssigt, ikke? Jo. Og det er jo ikke altid, ligesom med de psykiske smerter, at man kan se det. Det er jo ikke altid, man kan se. Nej. Og derfor er det ofte, at mennesker omkring en, medmindre de ved nøjagtigt, altså tage hensyn til det, og så er man nødt til også at forklare det, eller du ved, bede om forståelse, plads, rummelighed, forståelse, hjælp, ikke mindst. Ja. Og det, altså det der med, at man både skal være i smerten og bede andre om, altså klæde andre på til at kunne være med, at man har smerter. Det er jo, altså, så er det mere end et fuldtidsjob. Ja, ikke? Og det var sådan et, jeg havde. Ja. Ja. Jeg voksede op med, min mor, hun havde også kroniske smerter, havde 3 diskusprolapser i ryggen. Så jeg voksede op med, at når hun ikke kunne arbejde, så lå hun vandret. Og det var meget mange år. Så det at også at se, det er det samme som med den her med at være vidne til. Det skaber også den her følelse af afmagt. Selvom det ikke mig selv, der mærker smerten. Det der med, at jeg som barn ikke kunne gøre noget for, at min mor kunne blive glad. Eller ikke kunne gøre noget for, at min mor hun ikke havde smerter eller ikke led. Det var jo svært. Jeg kunne sagtens vise en forståelse af plads og du ved, ikke komme og kræve og forlange, når det var, jeg vidste, hun havde smerter. Det kan man sagtens skabe forståelse for hos børn. Men det man som, når man er i smerten, kan man jo heller ikke tage hensyn til, hvordan navigerer andre i det. Nej. Fordi der er rigeligt at se til, og det kunne jeg godt tænke mig at anerkende, også til alle der lytter, at det er altså et fuldtidsjob i forvejen. Altså når man er der, så vil der være nogen, der også bliver påvirket af ens egen smerte. Og det gør jo, at afmagten bliver endnu større. Og det er den, der ligesom handlingslammer og gør, at det kan føles sådan lidt, hvad er det, jeg laver med det her smerte, ikke? Hvad er det, der skal gøre godt for? Hvor er lyspunkterne henne? Hvor er det der anker, jeg kan holde fast i? Eller kan vi skifte kurs? Er der en vej ud af det her? Hvad er det, jeg skal igennem her? Hvordan ser det ud?
Så når det er, at man skal bruge så mange ressourcer på at bare være med smerten og kunne holde det ud, så er der meget lidt tilbage til at kunne prøve at kigge i muligheder. Og det synes jeg er så vigtigt, at vi sætter ord på. Fordi det... Ja, og det der med at bære over med hinanden, ikke? Altså virkelig huske, at det... Altså, når smerterne render med en, så er man ikke... så er det ikke muligt at være den bedste udgave af sig selv. Og der ryger fingre af fadet, og, altså, fordi ens lunte er så enormt kort, fordi man bruger altid på at holde sig oprejst. Så det kan føre nogle dumme situationer med sig, ikke? Altså hvor der opstår, altså hvor man støder frontalt ind i hinanden. Og netop også derfor ekstra vigtigt det der med at mærke efter, ikke? Hvor er jeg henad, og altså lære sig selv at kende i forhold, altså også med smerten der, og ligesom sige, hvor går grænsen til, sådan at man ikke gang på gang, der kan være nogle gange, hvor det er, altså af den ene eller anden grund, så er det ikke muligt, at man lige kan tage det break, man har brug for, men i størst mulig omfang, og have en intention om, at ville sig selv det bedste, og ligesom ikke få presset sig selv for langt ud over kanten for ofte. Det er i hvert fald en meget god intention at sætte for sig selv, ikke? Og se, om man kan prøve at navigere ud fra det. Ja, det tror jeg også er ret vigtigt, at man siger, anerkende, både jeg vil rigtig gerne anerkende det ind i rummet her, men også at man tager den hjem til sig selv, hvis der man er i den situation, at det er ikke, altså man har måske ikke ressourcerne. Så det der med at virkelig vælge sig selv til, og ikke presse sig selv. Fordi det synes jeg, der er rigeligt af i forvejen. Så der kan vi godt skrue ned. Altså, det er altså lad os prøve den anden vej. Altså, vi har skruet helt op. Lad os prøve den anden vej. Lad os prøve at skrue ned. Fordi der er nogle områder, hvor vi måske godt kan trække hjem og bruge lidt mindre krudt på at presse sig selv. Ja, det er også det der med, når smerten løber med en, så går alt fokus jo på det. Og når man, hvis du så ligesom hvis du kan give dig selv nogle huller, altså ved at tage nogle pauser eller nogle breaks, eller hvad det er præcis, der er brug for i den pågældende situation, så kan der også der opstå en form for pusterum, hvor smerten ikke er lige så intens, og hvor det er muligt at tænke en klar tanke omkring at mærke, at der er noget, jeg kan støtte mig selv yderligere med her. Er der et eller andet, som jeg kan smide i puljen? Fordi det er ikke en mulighed, når smerten ligesom er der, og det er det, der fylder. Så er der ikke det overskud til at være løsningsorienteret og mærke sig selv og sådan noget, fordi der mærker du smerten, og så er det ligesom det, der fylder, ikke? Jo. Hvor at det der med, når man, altså det er bare for at sige, der er den gevinst, der kan være ved at prøve at skabe nogle rammer en gang imellem om sig selv, som gør, at smerten er mindre intens. Det kan give mulighed for, at det er nemmere at modtage input, havde jeg nær sagt, fra både sig selv og dem, der står en nærmest måske også, ikke? Som kunne have et godt råd i ærmet, eller hvad det nu er, ikke? Som måske kunne hjælpe en i en mere positiv retning, hvad det så end er for den enkelte, ikke? Jo. Jamen, jeg tænker også, at jeg har i hvert fald set rigtig mange kvinder omkring mig op igennem mit liv, som når det var, der lige kom et åndehul imellem smerteintervaller, at så blev det på at give til nogle andre. Eller du ved, fordi man føler, man skylder. Altså, den kunne jeg godt tænke mig at
zoome lidt ind på. Ja, yes. Fordi det åndehul er jo til den person, der har åndehullet. Den er jo ikke til, at så skal der gives et eller andet til nogle andre. Nej. Den er jo til, at man lige kan få hovedet op over vandet, og så lige... Ja. Det er et åndehul, ikke? Altså, det er et åndehul til dig. Ikke til, at den lille portion, den skal gives til nogen. Det er til dig. Ja. Ikke til nogen andre. Du må godt tage den til dig selv. Fordi det er bare med at benytte sig af de åndehuller. Fordi verden skal nok, altså dem omkring, de skal nok finde ud af at navigere. Og hvis det er, at man har mulighed for, nu kalder jeg det fredstid, men perioder, hvor man ikke er plaget af smerte, hvis det også er der, at man kan kommunikere omkring, når det er derovre i det der smerteland, så er situationen den, at jeg ikke kan give. Måske jeg er ikke den bedste udgave af mig selv. Jeg er i det her vakuum af smerte. Jeg har svært ved at forholde mig. Jeg har en kort lunte. Du ved, alle de her at man kan forberede sine omgivelser. Ikke? At de ligesom ved, det er det her. Det er ikke fordi, jeg ikke vil. Vi kan ikke se, at jeg har smerter, men det har jeg. Og det betyder, at jeg kan ikke de her ting, som I håber og ønsker og længes efter. Men det holder heller ikke, at jeg så skal have dårlig samvittighed, når jeg så ligger der og har smerter. Eller går rundt og prøver at navigere i smerten. Og gøre det så godt jeg kan. Det er så vigtigt, at vi hjælper vores omgivelser, og det er den der med, at det er et fuldtidsarbejde. Også at hjælpe andre med at forstå. Men det er en investering til dig selv. Fordi hvis det lykkes at forberede folk i fredstid, så kan det være, at du kan vide, at når det er det, så brænder på i smerte, at du kan få lov til at koncentrere dig om det. Og ikke skulle fokusere på i øst og vest og nord samtidig. Og at åndehullerne er til dig. Ja. Ikke til nogen andre. Nej. Fordi det er for, at du kan få en breather, fordi der kommer en interval mere. Eller sådan noget, ikke? Ja. Altså, hvis det skulle være det bedste budskab i dag, det er nok, åndehuller er til dig selv. Ja. Ja, den må vi have på sådan en poster. Ja. Post-it note. Ja. Fordi der ligger noget i nu puster jeg den op, så det er en helikopter, også kvinder. Vi er bare nogle væsener, som vil fællesskabet og vil alles bedste. Jeg ved jeg godt, tæller generelt, og det er sådan, men det ligger der ligesom indgroet ind i os. Så når det er, at vi har et åndehul, så vil vi rigtig gerne, at andre også skal have det godt. Men nogle gange så er det altså okay, at vi tager det åndehul til os selv, og ikke presser os selv til at kunne klare et eller andet, som nogen håber på at forventer. Ja, jeg tænker også, det er den der regnskabstankegang, man skal væk fra, ikke? Jo. Altså at se det i et lidt større perspektiv. Ja. Fordi det bliver nemlig meget hurtigt det der med, jamen nu, der er nogen, og måske ens nærmeste i det, altså hvis man nu så sådan en familie for sig af en eller anden art, ikke? At hvis en så, det ene medlem så er helt lagt ned af smerter, så kan det jo meget hurtigt være sådan, jamen nu har jeg jo ikke kunnet bidrage, mens jeg har ligget her og haft det skidt, ikke? Og så bliver der jo sådan en, kan der hurtigt opstå sådan en, når jeg så ligesom har noget, altså har et åndehul, så er det også påkrævet, altså så bliver jeg ligesom nødt til at, byde ind på en eller anden måde, eller give noget tilbage, fordi et eller andet, ikke? Men det er jo... Der er jo også et forhold til dig selv i den ligning, som handler om, at du har lige ligget og brugt, oceaner og energi på at være med den der smerte. Og nu er der lige en pause. Og det er jo også meningen, at der skal du trække noget luft ind. Yes. Fordi, som du siger, at der kan meget hurtigt komme et heat mere. Og hvis så alt luft er gået af ballonen, så bliver det jo bare en nedadgående spiral, ikke? Hvor det bare er minus. Ja. Det er jo også det der med at tage alle de chancer for at mærke, at livet er mere end smerten. Ja. Så det skal jo ikke gives til alle mulige andre. Nej. Den mulighed skal du give dig. Ja. Hvis det så er, der er altid nogle arbejder bare, ikke? Men hvis det er, at det så er det håndhul, giver det for, at der er nogen, der
kan bidrage, og noget, der gør dig glad, som løfter dig. Ja. Super. Ja. Ikke? Jo. Altså, det skal være investering i dig selv. Ja. Noget, der bidrager til, at du mærker, at livet er mere end de intervaller af smerte, hvor du ikke kan gøre noget for det. Og ikke kan forandre på det. Du ved, afmagt, du er lagt ned. Ikke? Ja. Fordi altså, jeg tænker også på, igen det her med os kvinder, at jamen, der er så mange dele af vores, altså bare vores forplantningssystem, der er så mange, der med menstruation har smerter. Jamen, vi går stadigvæk på arbejde, selvom vi bløder 5 dage om ugen, eller om måneden. Forhåbentlig ikke om ugen. Så er der noget galt. Men vi passer stadigvæk, du ved, alle vores hverdagsting, selvom at vi bløder 5 dage på en måned. Og det er bare blevet sådan en, jamen selvfølgelig gør I det. Ja. Men det er altså sundt en gang, men lige at stoppe op, og så, jamen hvis det var, at mændene de lige pludselig blødte i 5 dage, så ville verden jo stoppe. Ikke? Ja, jo. Så er der, vi skulle alle sammen på hospitalet. Ja. Altså, stop blødningerne, og helvede er løs, ikke? Jeg ved godt, jeg karikerer det lidt, ikke? Ja, Men altså, jo. det hjælper forståelsen. Det gør. Ja, jeg skal også til at sige. Ja. Og det er det samme, når det er, at, jeg ved også godt, det er sådan generaliserende, men når det er, at vi for eksempel har influenza, jamen så det er ikke sikkert, at vi lægger os på sofaen, og så ligger vi derind til, at vi kan mærke, at det er overstået. Dem, der er stadigvæk en støvsugning og noget madlavning, og der er også nogen, der skal hentes i skolen, eller du ved, der er nogle ting, der skal passes. Ja. Hvor at, jamen det gør vi så. Ikke? Og det er jo, altså det er på trods af smerte, at jamen, så får vi også lige klaret hele verden, ikke? I vores hverdag. At det er som om smerte ikke i godsøjne skal kunne holde os tilbage. Ja. Vi skal kæmpe igennem det. Ikke? Bide tænderne sammen og presse dig igennem. Ikke? Hvor at, man ser også masser på Instagram for eksempel, reels med mænd, der ved influenza-syge, så ligger de jo på sofaen, og de er ved at dø. Ja. Ikke? Altså, jeg ved ikke, hvad jeg karikerer. Ja. Men det er den der... jeg skruer der er nogle mærkelige, der er nogle mærkelige forventninger til kønnene på det, ikke? Altså at det er ligesom at det kan I jo bare klare. Det kan kvinder bare klare. Det forventes at altså implicit i det hele, at men det gør vi bare lige også oven i influenza, eller hvad fanden det nu ellers er, vi render rundt med, ikke? Og hvor at det på en eller anden måde virker fuldstændig legitimt for rigtig mange mennesker stadigvæk, at hvis manden er syg, jamen altså så er det jo selvfølgelig klart, at så ligger han der og roder, ikke? Og mener ikke, han kan noget som helst. Igen. Altså, men det er jo, det gennemsyrer jo stadigvæk rigtig meget, ikke? At det er ligesom, der er en kæmpe forskel på forventningerne til det ene og det andet køn i den der sammenhæng, og hvor meget man, altså, at hvis huset ikke er ordentligt, er rent og pænt og sådan noget, så er det jo kvinden, der bliver kigget skævt til, eller, altså, så der er jo nogle vanvittige sådan, store sådan, vi slæber rundt på, ikke? Hvor at der tror jeg også, at tiden er ved at være moden til, at vi kaster dem af helvede til, og ligesom er sådan lidt kollektivt beslutter, hvad er det? Nixon, Bixen, altså væk med det, ikke? Og også bliver sådan lidt, altså, jeg så sådan en reel den anden dag omkring de der sådan sådan undskyldninger, som ligesom man bruger om mænd i forhold til, men det kan Jørgen slet ikke finde ud af. Altså, han ved ikke, hvad der foregår ude i køkkenet. Han ved ikke, hvad vi skal... Altså, de der sådan... som der også kører sådan meget på vandrørene, og så meget hurtigt bare bliver sådan en del af det sprog, vi har, ikke? Hvor det er sådan... Det er jo også... Altså, mænd er jo fuldstændig mennesker, velfungerende mennesker, logisk tænkende individer. Det er muligt at lære. Ja. Ikke? Ja. Altså, og mange vil også rigtig gerne, heldigvis. Begynder jo også at komme virkelig på banen og være sådan, vi vil gerne være med. Ja.
Altså, men der er nogle ting, de ikke har lært, og som ikke ligesom som ikke er nedarvet til dem. Men de vil, altså, jeg oplever i hvert fald hjemme hos mig selv, Christian vil meget gerne lære, ikke? Og der kan det, altså, så er det jo noget med ligesom at trække vejret dybt, og huske det der med, jamen det er simpelthen ikke lige så naturligt for ham. Det er det simpelthen ikke. Og det der med at være også i smerte, det er heller ikke. Det er også i den grad ud for komfortzonen. Og der er virkelig sådan en oplevelse af nogle gange i ramme alvor, kan man få det indtryk, at det virkelig er utryghedsskabende at skulle stå oprejst med influenza, for eksempel, eller hvad pokker det nu er, ikke? Og det er jo ikke... altså det må man jo... Altså det oplever jeg virkelig, at det er jo en... Altså det er virkelig sådan... Han oplever det i de der situationer, og det må man jo ligesom så gå i dialog omkring og være nysgerrig på og ligesom tænke det mest positivt om, at det er ikke fordi... Altså Christian står ikke op om morgenen og tænker, hvordan kan jeg bedst pisse min kone af i dag? Hvordan kan jeg være mest inkompetent og klok rundt i det, så hun er ved at eksplodere, når vi når sengetid, vel? Altså det er jo ikke hans indgang til det. Og det er heller ikke realiteten, vel? Men det er bare for nu at sætte det på spidsen. Det er jo ikke, altså, det er noget, man er nødt til at gå i dialog omkring, og ligesom være nysgerrig på de, altså fordi jeg føler jo også, vi kan jo lære hinanden noget. Altså, fordi Christian er jo også en af dem, der er rigtig god til at sige til mig, jamen prøv nu at høre, ven, altså, du kan dårligt nok stå oprejst. Så læg dig dog ned. Altså, helt ærligt, hvad laver du? Og når jeg ligesom siger, jamen, altså, fordi jeg prøver så godt det nu er muligt i dagens samfund at værne lidt om, når jeg sådan de der første par dage af menstruationen, hvor det bare vælter ud, og jeg ligesom, der får jeg sådan lyst til at gå lidt i hule, og bare sidde og glo Netflix og æde slik, eller lægge under dynen, eller hvad det nu er, ikke? Og jeg prøver alt, hvad jeg kan, at skabe så rolige rammer de dage omkring mig selv, og det bliver der jo bakket fuldstændig op om, fordi han kan sagtens sætte sig ind, eller sådan, at det... Han kan slet ikke forstå, at jeg overhovedet kan eksistere i den tid, vel? Så, og det er ikke på sådan en skør måde. Det er virkelig sådan oprigtig sådan anerkendelse af, at det vil jo være fuldstændig vanvittigt, hvis han sådan prøver at forestille sig det på egen krop, ikke? Så altså... Men jeg synes, det er så vigtigt, at vi husker på, at det netop ikke har været natur for dem, altså for mænd, ikke? Det er blevet natur for os. At det er bare det, der ligger som sådan en usagt forventning, og så prøver vi bare at leve op til den. Og det er noget, der er gået i arv. Det er ikke ens betydende med, at vi behøver at opretholde den, men vi er nødt til at få øje på den. Og også skabe forståelse imellem os, for vi skal jo koeksistere. Det er jo det. Det ville være dejligt. Det er en fordel, det er jeg plejehjælp. Men fællesnævnerne er jo forståelse, som du også selv siger, ikke? Det der med, hvordan kan vi få forståelse for hinanden? Og det er jo viden. Altså, jeg synes selv, de der reels, det er også på Instagram, med at mændene prøver de der minder om menstruationskramper, hvor de så skruer op langsomt fra 0 til 10. Hvor kvinderne sidder og kan spise mysli og helt op på 10'erne, og de er jo bare, de kan overhovedet ikke være i sig selv, når de nærmer sig 4. Og det er virkelig sådan en, det er en tydelig kontrast, ikke? Godt så. Kan vi så tale om forskellen? Den er synlig her, ikke? Skal vi nu, altså kunne vi tale om, det er det her, vi siger. Det er det her, vi lever i. Skal vi tage den derfra? Præcis. Kan vi skabe noget forståelse herfra? Altså jeg synes jo sådan nogle af de der simulator-ting der, de skulle jo være i folkeskolen i uge 6, ikke? Fordi så kunne drengene jo opleve, så skulle det gå på prøve, ikke? Jo. Så får de allerede der en fornemmelse af, fuck. Okay. Så når de får deres første kæreste, der skal bo sammen med hende og sådan noget, så forstår de den der smerte, jeg kan slet ikke selv overhovedet. Men jeg kan i hvert fald hjælpe hende med, at okay, jeg stiller ikke de store krav her, fordi hun er i gang med det der, og det gør fucking ondt. Så
Ja, jo. Altså, fordi vi ved godt, at det skal ind så tidligt som muligt. Og så er det lidt nemmere, at han kan være med på at forstå. Ja. Og det samme også, når det er nogle andre scenarier. Ikke? At, det er en anden smerte, og du har nogle andre muskler. Super. Ja. Ja. Det er noget andet. Ja. Det kan ikke sammenlignes. Nej. Men vi kan måske bringe forståelse ind for hinanden. Ja. At vi går altså nogle ting igennem, som de ikke går igennem. Ja. Også Ja, fødsler, bestemt. Ikke? Jo, sådan en lille parentes. Bare for eksempel, parentes, som jo slet ikke kan findes nogen sammenligning til. Nej. Og så kan menstruationen, du ved, det er ingenting. Så er vi jo ikke engang i nærheden af en skala. Så. Nej. Men man kan sige, det er også den der, at den anden side af det der med, at de mænd, som der jo heldigvis bliver flere og flere af mit indtryk, som oprigtigt gerne vil være med til at ændre på tingene, ikke? Ja. Og som altså virkelig gør sig umage for at være med i forhold til at støtte op om at få ændret nogle ting, og det at komme ind og bidrage og tage nogle flere opgaver og alt det der, hvad det nu kan være, ikke? Altså også at have den der forståelse for, at det er en udfordring, når det er noget, man ikke har lært. Ja. Og der skal jo også være den forståelse fra vores side af, så og tålmodighed i oplæringsprocessen, ikke? Ja. Fordi at når det ikke altså det er jo klart, at den der, hvor det er weaponized incompetence, hvor at de ligesom bevidst fucker op med vasketøjet, fordi at de så gerne vil slippe for det og sådan noget, ikke? Det er jo ikke det, vi taler om. Det er ligesom en anden kategori. Men der, hvor det er, der er ja-hat, og man, altså der er en fælles om, vi vil gerne ændre nogle ting her, begge køn sammen, så kræver det jo fra begge parter også den villighed til at forstå og lytte og hjælpe hinanden, ikke? Og gerne vil vide. Ja. Ikke? Jo. Det jeg ser en kæmpe potentialer for, at vi kan, må jeg sige, bryde nogle af de der Ja. For jeg tænker også, at det kan heller ikke være særlig fedt som mand at sådan tænke, what the fuck? Hvorfor ved jeg ikke noget om det her? Nej. Hvorfor skal jeg først få noget at vide om det her, når jeg bliver 40? Ja. Altså, hvorfor har jeg ikke fået det her at vide før? Jeg tror ikke, at det er synderligt fedt for dem, der netop begynder at blive sådan gået, jamen det vil jeg da gerne vide noget om. Hvor kan jeg finde ud af det? Hvor er de der bøger hen? Hvor går jeg hen? Nej. Kan jeg få noget træning i det? Ja. Fordi vi jo alle sammen er et produkt af vores barndom. Ja. Ikke? Altså, så kan vi kigge tilbage og bebrejde vores forældre. Det hjælper ikke. Nej. Men vi kan sætte en streg i sandet og sige, okay, jeg vil gerne. Jeg vil faktisk gerne nå hen til forståelse. Hvordan kan vi koeksistere og få den her med ind i det, vi gerne vil tale om sammen. Sådan så det bliver lidt sjovere. At vi begge to kan være her fuldt ud. Og ikke skal føle, at man har nødt til at slæve de her med ind i næste generation, og næste generation, og næste generation. Jeg bliver helt træt. Fordi det har vi jo som potentiale, at vi kan stoppe de at vi ikke giver dem videre og efterlever dem, og bare trykker play og ser dem udspille sig igennem os. Ikke? Ja. Men det kræver det der, så er vi nødt til at stoppe op. Og gøre det der, tage nogle beslutninger for en selv, og være med til at bidrage til det i sine relationer. Det er ikke nemt. Nej. Men det kan lade sig gøre. Ja, og der sker jo heldigvis, synes jeg, der er et eller andet i tiden, i hvert fald i en dansk kontekst, hvor at der begynder at ske, synes jeg, nogle positive ting. Der begynder at komme nogle tydelige stemmer for den retning frem. Så er der også en gang imellem et par pip om noget, hvor man tænker, nej, hvad sker der nu, ikke? Altså, hvad er det for noget frøvl? Jeg så en for eksempel, hvor en ung studerende på KU, der tordnede mod, at KU ville lave en forsøgsordning ved at tilbyde gratis tamponer og bind til de kvindelige studerende. Okay. Det havde han godt nok aldrig hørt noget så dumt.
Og det måtte være den enkeltes ansvar. Og, ja. Det skal vi slet ikke ind i nu. Vi må lige lade julestemningen strække sig lidt. Ja. men det er bare for at sige, der popper også i gang mellem nogle op, hvor man tænker, det er ikke den vogn. Det er ikke det spor, vi har valgt nu. Men... Nej. Vi vil rigtig gerne invitere flere over et andet spor. Ja, det er det. Ja. Det er egentlig også bare for at anerkende det der egentlig er. Ja, ikke? Jo, 100%. Hvis der vi gerne vil ændre på de store hjul, der er åene, så er vi nødt til at se dem i øjnene, de her å. Ja. Og være vidne til, gøre synligt for os selv også, hvor meget det egentlig er. Ja, men det er så rigtigt. Og det ligger der lidt en indsats i, ikke? Jo. At vi skal kunne se det i øjnene, for ellers skal vi ikke forandre på det. Nej, og det der med at når, få det sagt højt, ikke? Og støtte hinanden i, når det bliver sagt højt, og det er netop ikke, fordi det bliver ikke sagt højt for at starte en krig mellem kønnene. Nej. Det bliver sagt højt, fordi at, som du siger, vi er jo nødt til at vide, hvad vi taler om, for at vi kan forandre på det sammen. Yes. Det kunne også stå på en post-it. Ja, det kunne det. Eller en gajolpark. Ja. Vi har nogle kæmpe potentiale, fordi vi vil jo gerne hinanden, ikke? Det er jo det. Det er jo det ligesom viser historisk set, at vi kan sgu ikke lade være med at søge mod hinanden. Vel? Nej. Så vi kan lige så godt se, hvordan kan vi så få mere af hinanden med? Ikke? Ja, jo. Sådan, så det bliver mere ligeværdigt. Ja. Og der er jo de her å, hvor fysisk smerte er en del af kagen. Ja. Og en invitation til alle kvinder til at de situationer, hvor det er, du mærker, at du har en autopilot, der gerne vil ofre din energi ind i noget, fordi det skal man. Hvem siger det? Ja. Stop. Tryk pause. Ja. Hvem siger det? Ja. Behøver du det, og er det smart, og er det her dit åndehul til dig, så tager du den, og så er den til dig. Ja. Jamen, det er rigtigt. Det er rigtigt. Og det er jo ikke, det er jo også for at sige, det har jo ikke kun at gøre med kroniske, stærke smerter sådan over i sådan en sådan syge kroniske sygdomme. Ja, det er jo lige så relevant, og når vi taler om for eksempel menstruationssmerter, og det er bare lige for at sige, at der er ikke noget smerte her, der er finere end andet i forhold til, hvornår åndehullerne er din egen. Nej, slet ikke. Det er over hele paletten. Det er over hele paletten. Ja. Nu har vi også vandret, fra det virkelig kroniske smerte til menstruationssmerte. Det er noget af en kontrast. Det er noget af en kontrast. Ja. Så det er tungen i munden her. Det er det, ja. Ja, og igen, det sagde vi fra start, at det bliver, det er et meget stort område, og nu har vi lige sådan taget første flyvning, og det synes jeg var en fornøjelse at komme omkring. Der var meget at tale om. Ja. Så jeg synes, at vi med det skal lande lidt igen. Ja. Med en hånd på vores hjerte og en hånd på vores yoni. Og den dybe vejrtrækning. Og lad os sammen sætte en intention om at mærke ind i os selv, hvad der er aktivt lige nu. Og hvad vi tager med fra dagens snak, og hvad vi lader ligge. Og så lad os tage en runde, hvor vi lige mærker ind i, hvordan vi har det hver især. Jeg hedder Maria, og jeg synes faktisk lige sådan, der kom lidt ekstra energi her med det her emne. Så nu har jeg lidt energi til at køre hjem og få noget at spise. Det er ikke så ringe jo. Ja, jeg hedder Michaela, og jeg mærker også, at der kom lige lidt ekstra. Så det føles super dejligt. Sådan en lille booster. Det er meget velkomment. Ja, det føles godt.
Og en invitation til dig, der lytter med, om at gøre det samme. Sige dit navn og 1-3 ord om, hvordan du har det lige nu. For der er ikke noget rigtigt eller forkert svar her. Og så lad os tage en dyb vejrtrækning sammen, og med den lukke kvinderummet for i dag. Og stille og roligt. I dit eget tempo åbner du øjnene og vender tilbage. Måske skal der lige gabes, strækkes lidt. Hvad end der er brug for, gå med det. Det kan også være, at jeg skal have rystet hofterne lidt til en god sang. Hvad ved jeg? Det skal man bare gøre. Det skal man bare gå med. Ja. Ja, så kom vi ind i det nye år. Ja, godt nytår. Godt nytår. Og ja, jeg tror egentlig, det jeg vil bare sige tak for nu. Ja. Ja. Så er vi sat i gang med 25. Så er vi i gang med 25. Ja. Tak for nu. Tak for nu.